Hvordan kan overtro påvirke kroppen? Altså healingsmæssigt for eksempel. Jamen, jeg tror faktisk, at man kan blive syg af at være overtroisk. Men man kan måske også helbrede sig selv ved at være overtroisk. Man kan sige, det jeg fortalte før med den der, du kan få en pille, som ingen virkning har, men du får at vide, at den har en virkning, så spiser du den. Og så tror du på det, så er det faktisk en overtro, fordi det er ikke reelt, det er ikke reelt medicin, du får. Og så kan du faktisk helbrede dig selv. Sådan kan det også gå den modsatte vej, altså man kan simpelthen blive syg af det. Altså folk, der er psykisk syge, det er fordi, de har noget irrationelt, de er bange for, som de ikke kan forklare, og så bliver de simpelthen, altså man kan blive rigtig syg og dø af det faktisk. Man kan også sige, at for eksempel Jesus, han helbredte måske nogen, men det kunne måske bare være rent overtro, de måske blev helbredt dengang, hvis det er. Prøv at høre, hvis du nu troede på mig som Jesus, ikke også, og du var meget syg, og jeg sagde til dig, prøv at høre, hvis du tror på mig, så rejs du op og gå. Så kunne det jo godt være, at du kunne gøre det jo, fordi jeg har sagt det. Fordi jeg har så stor en magt. Ikke? Også de har stor tiltro til dig. Ja, præcis.